Immunforsvaret. Kroppen udsættes ofte for patogene mikroorganismer, men grunden til, at man ikke bliver syg, er fordi kroppen har sit eget forsvar. Dette forsvar består af den ydre barriere, huden, og hvis en patogene mikroorganisme trænger igennem huden, har vi et andet forsvar, immunforsvaret. Immunforsvaret kan skelne mellem sine egne cellers overflader og fremmede celle- eller virusoverflader. Immunforsvaret virker mere optimalt ved næringsrig kost, jævnlig motion, hvis man ikke ryger og ikke er stresset. Immunforsvaret opdeles i det uspecifikke og det specifikke forsvar. Når en fremmed patogen trænger ind i kroppen, vil makrofagen omslutte og nedbryde patogenen, når den opdages. Makrofagen udstiller nogle af patogenens overfladestoffer, altså antigener, på makrofagens MHC2-protein, for at advare immunforsvaret om en fremmed patogen. T-hjælpercellen scanner immunforsvaret for udstillede antigener, men dens receptorer CD4-receptorer og T-cellereceptorer binder T-hjælpercellen sig til det udstillede antigen. Når T-hjælpercellen er tilsluttet makrofagen, udskiller makrofagen nogle signalstoffer, som stimulerer T-hjælpercellen til at aktivere immunforsvarscellerne, B-lymfocytter og T-dræberceller. På en normal celle vil patogen gå ind i cellen. Da den normale celle ikke er i stand til at nedbryde patogen selv, vil den udstille patogens antigener på dens MHC1-protein. T-dræbercellen opdager antigen på den nu inficerede celle, og T-dræbercellen tilsluttes nu til den inficerede celle og udskiller kemikalier, som dræber hele den inficerede celle for at udrydde infektionen. B-lymfocytter er også i stand til at genkende forskellige antigener. Når B-lymfocytter aktiveres af T-hjælpercellen, deles den til plasmaceller og B-huskeceller. Plasmaceller deler sig igen og igen. Disse producerer antistoffet, som passer til antigenen til denne type infektion. Disse antistoffer binder sig til antigenerne på patogenernes overflade, og derved signalerer til makrofagen, at disse skal udryddes. Nogle B-lymfocytter deles til B-huskeceller, som vil huske denne specifikke infektion i mange år, og derved kunne bekæmpe infektionen hurtigere i tilfælde af, at den specifikke patogen indtrænger igen. Ved nogle specifikke infektioner kan dette også medføre en immun over for infektionen.